snakkede om før, så er det en noget anden skala, vi har plejearbejde i forhold til det nu, hvor det er dobbelt så stort og vejer noget mere. Men i forhold til størrelse og vægt, så er det utroligt, dem der arbejder med. Så der er de 10 huller, som passer præcis med dem, der er i limtræet af forbordet. Så det tager ingen tid. Det tager måske 2 minutter at montere sådan et beslag på en bjælke. Så tænker på i forhold til mange der, så det er jo meget tid sparet.